Ups. Jeg lige prøvet at komme ind på den. Sådan der. Hej YouTube. Som en meget dårlig start intro. Men i dag skal vi spille noget Kit PvP og blive flækket af alle de noobs i verden. Jeg er Kit OP. Som I kan se, har jeg lige taget det. Og ja. La. Møj. Nå, men det her, det er simpelthen, hvad man får i Kit OP. Den der. 5 gold medals. 45 det. Og den her case åbner. Nå, men jeg skal blive Kit Legend Armor. Nå, så kan jeg se, hvordan Kit Legend Armor er. Det er 2 fluer med et smæk i en video. Nå ja. Jeg så bare givet her på. Og så går jeg ud. Jeg er i level 164. Har 1249 og døde meget mere. Det var fordi jeg spillede i sommerferien. Kapow. Ja, kom nu. Vend. Kom, jeg er i level. Nå, men der kom han her. Kom nu. Ja, nu taber jeg. Jeg har ikke særlig meget liv, og jeg har nakket 3. Nå, men så kan jeg se mit standard kit. Sharpness 4, power 1. Jeg vil ikke sige, at jeg har særlig godt gear forhold til ret mange andre. Jeg kan ikke se, hvad man kan få i den. Eller er det bare... Ja, jeg tror bare, det er noget læg. Ja. 5 gange Kit Legend Armor. Jeg vil råde ham ved at se måske faktisk at blive. Okay, nu kan han åbenbart lige pludselig. Ja. Fedt. Ups. Nå, men altså. Jeg kan opgradere. Nå ja, skriv ned i kommentarerne, om I vil se min kat. Eller Magnus bare sig til mig over på skolen. Nej, han er min! Nej! You stole my kill! Du stjal mit kill! Nu dør jeg på grund af, at jeg brænder. Nå, men altså, så kan jeg bare lige se, hvor noob jeg er i Kit PvP. Jeg tror snart også, jeg runder i person. Hey, lige måske fuld liv, og nok kom der igen.
Okay, vi fik slag. Det var egentlig ret godt lavet af dem. Men sig os til mig, eller skriv noget i kommentarerne, hvad jeg skal opgradere, eller om jeg skal lave flere videoer af det PvP. Info. Au. Han har Sharpness. Han har ret hård Sharpness sværd. Nå, men så vil jeg da også bare runde episoden af her. Vi ses næste. Eller vi ses ind på friheden.